turen her er meget underlig. Sabeltiger har jeg præulve, og ikke mindst de indfødte jyderne. Har en underlig passion for sandede landskaber og underlige ord. Lige nu er det mørkt, men jeg vil forsøge igen, når det igen bliver lyst, og virker måske stille med den jyske hede om natten. Så jeg vil lukke og slukke. På min mission ud i det jyske landskab støtter jeg på mange besynderlige ting. Det første, der mødte mig, var det den bynavn, Obling. Hurtigt som jeg er, så jeg hurtigt en sammenhæng mellem Obling og spillet Oblivion. Mine forhåbninger til denne by var store. Oblivion og Obling lå dog langt fra hinanden. Obling var en by med fugle, et røgeri og en krog. Min skuffelse var stor, men jeg opgav ikke håbet og fortsatte videre på min færd ud i det jyske landskab. Hej igen. Jeg har fundet frem til en meget interessant ting. Læg mærke til dette skilt. Kundeparkering. Max 1 time. Det er et glimrende eksempel på på den jyske form for logik. PT står jeg ved en Fakta. Ja, det er Fakta-lov. Hvad kender I om Fakta? Alle jer, der ser fjernsyn, har nok set en Fakta-reklame. Hvis I tænker lidt tilbage, så vil I huske deres slogan. Det tager kun 5 minutter at handle i Fakta. Det tager kun 5 minutter at handle i Fakta. Hvorfor er der kun parkering på 1 time? Max 1 time. Men jeg fatter det. Jeg er stadig i Jylland. Jeg er lige vågnet, mere eller mindre. Og blev nødt til at sove udenfor. Jeg fandt et hus, men det var fyldt med jøder. Så det turde jeg sgu ikke. Jeg er så ude og undersøge det jyske landskab. Det regner. Lige før havlede det. Det blæser, og det er koldt. Og jeg vil hjem til Møn. Det regner temmelig kraftigt. Jeg bliver nødt til at dække kameraet med en hue, så det ikke bliver vådt. Mig til gengæld, jeg bliver pladret våd. For helvede. Et lortevejr, de har herovre. Jeg har fundet kysten. Jeg ved ikke, om jeg kan se den i baggrunden. Det er et fantastisk syn. Og nu vil jeg hjem. Ej, det kan jeg ikke endnu. Min mission er ikke udført. Men jeg vil finde lag, inden jeg bliver druknet i den jyske regn. Snakkes. Jeg var nu begyndt at indse, at Jylland ikke var det sted, jeg havde håbet, det ville være. Jylland var dybt underligt. Jeg er nu kommet til Esbjerg.
Jeg har fået fat i en jakke. I kan se, den gamle er blevet våd. Det er altså meget godt. Fanden med meget tøj. Jeg forstår ikke det. Hej igen. Det er min sidste nat i Jylland. Det er mørkt. Noget nyt nok. Der er ikke sket så voldsomt meget. Jylland er et generelt temmelig kedeligt sted, hvis I spørger mig. Men det gør jeg jo ikke. Selve formålet har været for at vise Jylland fra sin bedste side. Hele den her tur har været lidt af et tidsspilde. Apropos tidsspilde. Hvorfor fanden sidder I så og ser det her? Hvorfor fanden har jeg brugt tid på at lave det her? I spilder jeres liv på det her. Det koster bare minutter. Prøv at tænke på, hvad I kunne lave i stedet for. I kunne lagt en kabale, nu I alligevel sidder ved computeren. I kunne have skabt verdensfred. Fest spilder tid. Altså, for bare at få lidt mening herinde, så kommer jeg med et budskab nu. Hvis I vil se verden, hvis I vil se Jylland, tag herover. Har dødssygt, men tag herover alligevel. Det er sjovere, end at sidde foran en computer og se mig være i Jylland. Det får I ikke noget ud af. Så budskabet er, lad være med at sidde foran jeres computer. Flyt jer fra den computer. Brug jeres liv på noget fornuftigt. Oplev verden. Ud. Træk den friske jyske luft. Jeg tror, det er det. Claus Lykkebo. Direkte fra Jyllands vestkyst. Slutter herfra. Hej igen. Lige en ting til. Når I ser det her, alle jer derude, hvis I kender mig, skriv lige til mig, ikke? Den hurtigste vej til Møn fra Vestjylland. For jeg tror jeg kan komme hjem herfra. Det er sådan set bare det. Hej.